Hej og velkommen tilbake til vår YouTube-kanal. Vi ser på høyttalere til 3 millioner kroner fra Gryphon. Vi er i Danmark for å høre dem. Nysgjerrig på hvordan det låter, eller? Du skal få vite det snart. Men husk å abonnere og trykke like på våre videoer. Det er helt nødvendig. Aller først så skal vi se litt på de tidligere produktene til Gryphon. Rune skal vise oss rundt. Her er det første produktet som Gryphon lagde. Kan du fortelle litt om det? Og hvorfor i all verden er det i gull? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg ved ikke, om det var 80-tallet, der indikerede, at ting skulle være guld, og det skulle være flashy. Men ja, det var vores første produkt, som Flemming designede jo, som var headampen. Og som jo er en lille step-up til en phonostage, så man kunne få det maksimale ud af sine pick-up'er og sine pladespillere. Så det hele starter jo faktisk med det her med den analoge verden. Og det her med at bygge i True Dual Mono. Det kan vi også se, når vi går videre på de andre apparater. Jamen så har man 2 kanalvælgere. Man har 2 volumenkontroller. Man kan se her, når man kigger ind i center her, at den er samlet af 2 stykker kobber. Men du kan sagtens save den midt over, og du spiller stadigvæk musik. Og det er det, der går igen i mange af vores produkter. Men etter hvert så skjønte man at det har 2 volumkontroller. Ja, det var måske lige... Men det var tiden, og det var det, der var nødvendigt dengang for at have den her absolute kanalseparation. Så valgte man at gå den vej. I dag bruger vi jo ikke almindelige volumenkontroller. I dag arbejder vi jo med det, der hedder en attenuator, som består af relæer og modstanden. Hernede, Ståle, der kan du blandt andet se nogle af de helt legendariske produkter, som The Gryphon Antillean, som jo kom ud for 26 år siden. Og den var i produktion fra 1995 indtil 2001, hvor Antillean Signature tog over. Signature, den er i produktion i næsten 15 år, indtil Antillean Evo tager over. Og Evoen har været i produktion nu i næsten 6 år eller sådan noget. Så det er ikke sådan, at dere bytter produkter hvert år? Nej, der sker ikke landvindinger på den måde. Og vi siger ikke, at der kommer lige en Mark II om 6 måneder. Det er ikke virkeligheden. Vi ser jo mange kunder, der stadigvæk spiller på en original Antillean eller en DM100 eller hvad ved jeg, som har produkter, der er næsten 30 år gamle. Hvad er den største forandringen, som har skjedd siden dere startede for 36 år siden? Det er da et godt spørgsmål. Hvad er den største forandring? Nogen vil sige, at vi er meget konservative. High-end audio er på mange måder ligesom ekstrem bilindustri eller Formel 1 eller sådan noget. Der skal arbejdes minutiøst og ned til mindste detalje for at få det ypperste frem. Og er det dyrt? Ja, det er det. Tager det lang tid? Ja, det gør det. Så det er ikke bare noget, vi gør lige sådan. Man kan sige jo, at hele grundtanken omkring det med True Dual Mono og hele grundtanken omkring Pure Class A, det har ikke forandret sig. Vi er bare blevet meget bedre til det. Og så skal vi ind i lytrummet. Værsgo at komme indenfor. Det er jo ikke bra for høyden din å så vise disse høyttalerne. Nej, de er ganske store. Jeg mener, de er 2,48 på det højeste punkt, som er bagpå. Så det er store højttalere. Det er høyttaler for basketspillere egentlig. Det er det. Det er det. Det er desktop speakers for basket players. Nej, spøg til side. Det er jo vores Kodo Reference Speaker System, som jo er det ultimative, vi nogensinde har lavet.
Når man ser kodosystemet fra siden, så kan man se en voldsom stor konkav på frontbaffelen. Og det er jo igen hele det her, som jeg fortalte i starten omkring vores filosofier med at have time alignment hele tiden, være i absolut fase ved alle frekvenser, ved alle niveauer. Kodosystemet er bygget op på den måde, at det er modulært. Midrange Tweeter Tower består af et modul, som er her, som man har sin AMT, Mundorf Air Motion Tweeter Transformer. Og så har man et modul, der går ned her, som er passivt også, som består af 3 mellemtoneenheder, 2 af en vis størrelse, og så 3 lidt større. Og det samme for oven. Basstårnet, det er aktivt, så vi har 8 styks, 8-tommer enheder. Det er delt på midten, så i den nederste del, som er den meget tunge del af basstårnet, der har man en kæmpe klasse AB Griffon forstærker bag, som leverer tæt på 1000 watt i 4 ohm. At få sådan et system her til at fungere i mange rum er væsentligt lettere end med hvilken som helst passiv højttaler, fordi det er semi-aktivt, og bassen har de her mange indstillelige muligheder. Tårnene i det tilfælde her har vi i dag, for lejlighedens skyld, bare valgt at drive med vores mindste power amplifier, vores nye Essence. Og her snakker vi 50 watt per kanal i en lille Pure Class A power amplifier, men med en følsomhed på 96 dB, så tror jeg nok, det går. Du siger, at disse passer i næsten alle hjem, fordi at det er muligt at stille ind bassen. Ja. Selvfølgelig er rummet altid altafgørende for, at det fungerer systemet. Så sætter man det ind i en stor resonanskasse, uden møbler, uden eventuel diffusion eller absorption, jamen så får man jo ikke det optimale ud af det. Men jeg har bare en ting at sige til dig. Dere har ikke følt norsk byggestandard, for der er det 238 under taket. Da bliver det jo vanskelig, da. Der bliver det vanskeligt. Men de fleste, som har sådan et system her, har måske også mere end 238 til loftet. Shipping weight på sådan et system her, med de 4 tårne og med vingerne og så videre, det er 1,3 ton. Så det er et ganske heftigt system, vi snakker om. Altså denne sittestillingen her, den kunne jeg vært i timesvis foran disse høyttalerne her. Jeg bare lurer på hvordan kona ville reagert om jeg hadde bare tatt og kakka ut litt grann av taket for å få plass til det. Ja, dere lurer jo sikkert litt grann på hvordan det låt. Og det man kan si om sånne høyttalere er at de har en dynamikk som er helt utrolig. Det er bare smack. Så tenkte jeg, nå er det sikkert 120 dB, jeg er jo blitt rystet. Men så tok jeg opp dB-måleren, og så fant jeg ut at ja, det er bare noen og 80 dB, litt over 90. Men det høres så mektig ut, fordi at du har hele lydbildet, du har alt på plass. Vi har blant annet hørt Harry Connick Jr., som har laget plate i hjemmestudioet sitt. Og det låter helt fantastisk på dette anlegget. Den stemmen hans vil du aldri høre så bra på et anlegg som er mindre. Mange sier at, ja, men hva er forskjellen mellom et anlegg på 500 000 og et anlegg på 3 millioner? Det er kjempestor forskjell. Det er som om Harry Connick Jr. kommer inn, tar deg i hånda og sier, du, jeg er her, jeg er kjempesvær og jeg kommer mot deg. Du blir jo nesten redd for den. Til slutt så satte vi på Billie Eilish, Billie Bossa Nova. Og det er jo en fantastisk innspilling gjort av broren hennes. Og alt er perfekt, bortsett fra at det blir noe krøll i bassen. Men nei, det er altså ikke høyttalernes skyld.
Det er akustikkens skyld. Og Rune Skov her hos Gryphon har lovet at de skal tilkalle snekkerne i morgen og ordne problemene. Er det noen konklusjon her? Jo, det er det at får man så mektig bass som dette, så faller resten av lydbildet på plass. Det er jo noe vi har opplevd på våre hjemme hos besøk, hvor folk har svære bassvegger og lignende, som folk sier, ja, nei, det er bare tull, det trenger du ikke i det hele tatt. Jo, da faller lydbildet på plass. Og det gjør det også her, på disse Gryphon-høyttalerne til 3 millioner kroner.